Hej Jesus Freaks. Jeg vil lige starte med først at fortælle, hvem jeg er. Jeg er Frederikke Venegård, og jeg har blandt andet Galleri Venegård. I kan se lidt maleri bag ved mig. Det er mig, der har lavet det. Men jeg har også en anden passion end at lave malerier, og det er, at jeg tror på Jesus Kristus som min personlige frelser. Og jeg følger ham hver eneste dag. Jeg tror, jeg har en 5-6 bibler, både engelske og danske, som jeg læser i. Og hvis ikke jeg kigger det ene sted, så skal jeg lige se, hvad der står i de andre, for lige at se, hvad det indtager. Og hvis jeg er helt i tvivl, så har jeg en rabbi, en jøde, som jeg går til og siger, hvad det der står der, det er, hvad mener du? Så jeg har sådan lidt forskellige ting, og jeg følger en hel masse inde på YouTube også, ligesom at I sikkert også er inde og kigge rundt omkring. Det er gerne engelske, Paul Beckley blandt andet, hvis der er nogen af jer, der er stødt på ham. Han er sej, ham elsker jeg. Ja, jeg tror faktisk, at jeg vil starte med at fortælle, hvordan jeg kom til tro på Jesus. Jeg er så heldig, at jeg faktisk altid troet, også før min mor og far gjorde det. Mine forældre, de har en baggrund inden for det alternative. Min far, han troede på UFO'er. Dem er der mange af i dag, vil jeg sige, der også tror på det. Og min mor var inde i alle mulige alternative ting. Hun har både været ved... hun har været inde i alt, for at sige det mildt. Zoneterapi, akupunktur, hun har... you name it. Det hele. Jeg kan huske, at vi blandt andet skulle hen og putte strips ned i toilettet for at se, om det var base, eller om der var et eller andet, vi skulle spise, og vi måtte ikke spise kød. Og jeg har været det hele igennem, så jeg kender den side rigtig, rigtig godt. Og jeg er jo opvokset med alle de der ting, der var, og troede jo fuldt og fast på de ting dengang, selvom jeg stadigvæk troede på Jesus. Jeg var helt sikker på, at han var der. Jeg gik faktisk i en katolsk skole, og i en katolsk børnehave, da jeg var lille. Så det var jo ikke uvandt for mig, at folk troede rundt om mig. Da jeg så var 6 år, jeg kom min mor og far til tro på Jesus. Og da jeg var 8, da jeg var 8 år. Og det var meget, meget specielt. Vi havde en dame ude ved os, som hedder Lis Holst. Hun lever stadigvæk den dag i dag, og følger stadigvæk Jesus 100%. Men hun havde en måde at fortælle tingene på, som var meget, meget levende. Og man vidste virkelig, hvad det var, man gik ind til, når man havde haft Lis Holst på besøg. Og hun sad og fortalte min mor og far om det at tro på Jesus, og hvorfor man skulle gøre det, og hvad der var det specielle ved det, og sådan nogle ting. Og da jeg havde siddet og hørt det, så da min mor og far de havde givet deres, eller da min mor havde givet deres, eller både min mor og far havde givet deres liv til Jesus, så begyndte jeg at græde og sagde, at det ville jeg altså også, jeg ville også tro på Jesus. Så de bad for mig også, og siden den dag, der har jeg faktisk troet på Jesus. Og i dag, der er jeg 37, så 8 år, og så 37, der kan nogen regne ud, hvor lang tid det er. Det er mange år. Vi er ikke kommet i nogen fast kirke. Lige dengang vi var blevet kristne, der kom vi ved noget, der hed Pilgården. Og det var en lille bitte gruppe, der udsprang af Indre Mission, hvor de havde tungetaler, de havde voksendåb og sådan nogle ting. Og det var meget specielt at være dernede, og vi havde det sjovt os børn. Vi var ikke sådan sat på en bænk for at få at vide, hvordan og hvorledes at tingene de stod og sådan noget der. Det var simpelthen bare leg og sjov, vi havde vores børn, der var dernede. Selvfølgelig var der lidt, hvor de fortalte os noget, men vi var mere interesserede i at komme ud og lege, så det var ikke meget, at vi brugte på at lære Gud at kende, men på en eller anden måde, så Gud han har sin veje, og ganske rigtigt så, da jeg kom i skole, så kunne jeg jo, at når jeg kom over i skolen, så kunne jeg jo fortælle, hvordan og hvorledes at tingene hang sammen, og når læreren gjorde noget, snakkede om noget, som ikke var rigtigt, så kunne jeg jo lige fortælle, at det stod der ikke i Bibelen, der stod sådan og sådan.
Så alligevel så har jeg jo fået en masse ind. Det har været noget tumult frem og tilbage. Men selvom man har gået mange ting igennem, så har Jesus altid været der. Gud, han har altid stået lige ved min side, og det gør han stadigvæk den dag i dag. Jeg må jo sige, at min familie, de blev syge alle 4 med kronisk træthedssyndrom. Og det er der mange folk, der ikke forstår. Der er mange folk, der slet ikke er med på, at de faktisk fejler noget, man bare tror, at de er enten psykisk syge, eller også at de bare ikke gider arbejde. Det har været meget, meget svært for dem at ligesom håndtere, at folk har set sådan på dem. Men vi har heldigvis haft Gud hele tiden. Vi har hele tiden haft Jesus ved siden af os, der har sørget for, at vi kom igennem det med oprejst pande. Og det er det samme i dag. Lige meget hvad der sker, så er han der altid. Han er min bedste ven, og jeg ved, at hvis det hele det brænder på rundt om mig, så kan jeg altid komme til ham. Så jeg ved, der er mange, der snakker om, at når du så kommer til at tro på Gud, så er du sådan noget med, så er der jo helt vildt mange love, og du skal jo ditten og datten, og der står jo også sådan og sådan og nogle ting. Ja, det er fuldstændig korrekt. Der er mange love, der er alt muligt, hvis du kigger på Bibelen på den måde. Nu er der det smarte, når man kommer til tro på Jesus, så får man Helligånden med. Han er vores vejviser, sådan ligesom, og der er sådan, hvis du har sådan ligesom 2 kopper, så er det sådan lidt ligesom det her, det er det menneskelige, og det her, det er Helligåndens vej for os. Helligåndens vej, det er altid den bedste for os. Han ved altid, hvad der sker lige om lidt. Han kender vejen 100%. Den her over, det er vores lyst. Det er den der, jeg altid siger, amen, det kunne jo være, hvis jeg gik den vej her, så vil jeg jo blive din, og så vil jeg blive datten, eller også så sker der sådan og sådan, eller hun er også bare irriterende hende der. Så derfor, så synes jeg lige, hun skal have sådan og sådan. Men Helligånden, han kender altid vejen, og han ved altid, hvad der sker om lidt. Han kender efterfølgende af det, og hver gang man går efter synd, så er det altid sådan, at så kommer det altid tilbage og losser ind i numsen. Så Helligånden, han står lige og siger, hvis du følger mig, så får du det godt. Så kommer de mennesker rundt om dig, de kommer godt igennem tingene. Eller jeg har en plan for dig, og den plan, den vil jeg gerne have, at du følger. Godt ved, at du ikke kender 100% hvad der sker, men jeg er der altid. Og jeg vil altid være der sådan, at du kan komme igennem det her godt. Så er der det her over, hvor der er, det kunne også være fedt. Hvis jeg nu lige sparkede ham der i numsen, så kunne det lige være. Eller hvis jeg lige sagde til hende sådan og sådan, så vil der ske sådan og sådan. Men man kan jo aldrig nogensinde være sikker herover. Fordi at det der sker, det er, at når du gør noget, som ikke er fra hjertet, noget som ikke er godt, så sker der altid nogle konsekvenser. På den ene eller anden måde, sådan er det bare. Så det er altid sådan lidt, når man har Helligånden, så er det, skal jeg følge det han siger. Vi har et valg til, om vi gør det eller ikke gør det. Eller skal vi følge lysten, som gør, at vi bare har lyst til sådan og sådan. Det er altid den, man står og vejer op af. Og mange gange kommer man til at vælge desværre den forkerte vej for en selv. Så man kommer til enten at sove mennesker, eller også så kommer man til at tænke, ej, hvorfor gjorde jeg nu det? Hvorfor var det nu igen den der? Eller ej, hvor synes jeg bare, jeg har det hårdt nu. Og når man så kommer til at tænke på det, så er det mange gange fordi, at det hele det kommer tilbage til en selv, med det man gjorde på et eller andet tidspunkt. Så den skal man altid have med i mente. Det er faktisk Helligånden, det er det man får med. Det er valget, valget hvor man kan stoppe op og sige, har jeg lyst til at gøre sådan eller sådan. Og hvis man følger Helligånden, som kommer helt specielt indvendigt, du kan simpelthen mærke det indvendigt, du kan næsten ikke lade være med at følge Helligånden. Det er simpelthen en ekstrem stor lyst og en utrolig ro og uro, indtil at du ikke følger det Helligånden siger. Fordi han jo virkelig ved, at det der, det er bare noget, der er vigtigt, at du ikke går den forkerte vej og tager koppen herover. Man kan sagtens gå hen og så vælge koppen og nedtone 100% det Helligånden siger. Men det der mange gange sker, det er, at man faktisk kommer ud i nogle rigtig dårlige situationer, og Guds velsignelse, som man får, den forsvinder. Så det skal man også lige overveje en gang. Så
Men jeg kommer tilbage her på Galen, og jeg håber, der er nogen mere, der har lyst til at se mere til, hvad jeg kommer og fortæller. Jeg tager nogle vers op, og jeg fortæller om de ting, som kommer mig på hjertet. Det er Gud, han sætter til mig. Jeg vil også fortælle lidt om, hvad der sker rundt om i verden. Det bliver alt muligt forskelligt, og så bliver det på dansk. Fordi dem har vi ikke så mange af. Så jeg vil prøve at fortælle, hvad der sker. Hvad Gud han ligger mig på hjertet og sige til jer i det hele taget. Og så Gud vil sige jer, Jesus Fix. Vi ses igen. Hej.